Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi snakke om vape-puffbars, så lad os bare gå i gang. En puffbars er en mærke, som laver Ingers e-cigaret. Puffbars er blevet meget udbredt og populært blandt de unge. I Danmark er puffbars ulovligt på grund af den høje nikotinindhold. En puffbars kan fås med uden nikotin. Puffbars kan fås i forskellige smage som frugt. Kan fås i forskellige smage som frugt og slik. Der findes mere end 15.000 forskellige smage til vapes. I Danmark har vi 47% adspurgte mellem 15 og 30 har prøvet at ryge en e-cigaret, puffbar, vape eller noget lignende. En puffbar svarer til 20 normale cigaretter. Hvad er konsekvenserne? Det kan skade børn og unges hjerner. Det er også dårligt for ens helbred og sundhed. Mange unge bliver afhængige af det. Hvis man ryger puffbar i et stykke tid, øger det chancen for lungesygdomme. Salg af puffbars. Puffbars er ikke ulovligt at købe, men alt salg af puffbars er ulovligt. Man kan blive opsøgt på sociale medier som Snapchat, TikTok og Instagram af puffbarsælgere. Nogle kan endda finde på at lave seksuelle ting med ældre voksne for at få en vape eller puffbar som belønning. Her har vi den tidligere vaper, og så vil vi lige stille nogle spørgsmål til ham. Det første spørgsmål er, hvordan føles det at vape? I starten så føles det sådan rigtig godt, og også lidt sådan sejt, men efter noget stykke tid, så følte jeg lidt, at jeg blev lidt sådan afhængig af det, og sådan blev hurtigt forpustet og alt det der. Næste spørgsmål. Hvad og hvem fik dig til at vape? I starten var det sådan en af mine venner, der startede med at vape, og så fik de også mig til at vape. Sidste spørgsmål. Hvordan fik du fat på din første vape? Jeg købte den over Snapchat, fordi at der var nogle af mine venner, der kendte nogen, der solgte vapes.